God aften, farveglade strikker. Det er i dag, at jeg er nået til den fjerde af seks opskrifter, som jeg er ved at præsentere fra min nye bog, Farverige Babystrik. Og det er jo, den er jo spritny, netop udkommet, og jeg har linket ovenover videoen til, hvor du kan se mere og få fat i den, hvis du har lyst til det. Her der kan du blandt andet se en demo af, hvordan e-bogen fungerer, for det er sådan, at den findes både som trykbog og som e-bog. Og når man køber den trykte bog, så får man også e-bog med gratis, men man kan også vælge bare at købe e-bogen. Så i dag der er vi nået til Noahs fine vest, og det er Christian, der har været model her. Han er bare super lækker. Sådan der. Hej Addy, velkommen til. Og hej Birgitte. Og med Noahs vest, der er det jo Noahs fine vest, der er det sådan, den er faktisk inspireret af en opskrift for bogen, for det er sådan, at jeg fandt på den her vest, det er jo sådan, at jeg fandt på alle de her opskrifter her, mens jeg var gravid, og fundet på, jeg er blevet inspireret af gamle strikkeblade fra 50'erne. Men den her vest her, den er faktisk inspireret af Leias fineste kjole, og det var nemlig sådan, at jeg vidste ikke på det her tidspunkt, om vi ventede os en dreng eller en pige, så jeg var sådan lidt frem og tilbage, og jeg ville jo gerne have et design, der ligesom var bundet op på vores nuværende, ja, det blev så en pige, på Leia, ikke? Og alle opskrifterne her i bogen, de er opkaldt efter familiemedlemmer. Og Leias fine kjole, den har jeg jo præsenteret. Det var den første video. Tak, Birgitte. Og den anden video, jeg lagde op her, det var jo Karls hverdagsshorts. Og den tredje video, det var i går. Jeg har lagt en video op hver dag. Det var Edel og Eriks sparkebukser. Små, fine strømpebukser. Og her den aller mindste størrelse på den allermindste lille bitte Amanda. Og i dag der er turen jo så kommet til Noahs fine vest. Og her der er det Christian, der er model. Som det er med de andre opskrifter fra bogen, hej mig Britt, så er de alle sammen strikket op i tre kvaliteter, sådan så de både kan bruges års rundt, men også for at du som strikker, der sidder derude, har mulighed for at vælge noget andet garn, og lade dig inspirere til at vælge noget andet garn. Og den som Christian han har på her, prøv at se, den er jo faktisk ikke ret stor, så lille er han. Men det er også fordi, den er strikket i patent, så den giver sig altså lige lidt. Det skal man være klar over. Sådan er det med patentstrik. Og den er strikket oppefra og ned og er super let at strikke i forhold til, at det er patentstrik. Så hvis man kan strikke, og man tænker, nu vil jeg gerne begive mod i det der patentstrik, så er der i bogen faktisk en fuld videovejledning til, hvordan du strikker patentstrik. Så man kan sige, at der er sådan et mini patentstrikkursus med i bogen. Den her, den er strikket i håndfarvet garn. Luksus fra Susses spindehjørne. Den er simpelthen så fin. Jeg er helt vild med den her orange farve. Og det er jo ikke kun en drengevest. Det er jo også en pigevest. Altså den er unisex. Og jeg synes jo, orange fungerer lige godt på drenge og på piger. Og nu er det jo kl. 20 om aftenen, når det er vinter. Så den kommer ikke helt til sin ret, men det gør den i bogen. Og hvis man gider at gøre sig den ulejlighed, lige at klikke på linket ovenover og gå over på siden, hvis man tænker, jeg vil gerne lige se den i den rigtige farve, så ligger der rigtig, rigtig gode billeder fra fotografen over på hjemmesiden med den. Den er også strikket op, den her det er sådan lidt en vinterudgave, det er uld, den er strikket op i en forårs-efterårs, hvad hedder det, model her også, hvor den er strikket op i økologisk sommeruld fra Camarose, som der er en blanding af uld og bomuld. Så ja, den, hvad hedder det, den er også strikket op i alpaka silke, og det er jo en dejlig vintermodel, helt sikkert. Den har man jo ikke på hverken forår eller efterår. Og der er det bare det blødeste bløde, og den er også sådan lidt blank i det. Hvad hedder det, babysilk er fra det store alpaka, som House of Yarn, de er ejer af. Jeg vil sige, at der hvor den er lettest at strikke, hvis man ikke har strikket patent før, det er i uld eller, hvad hedder det, uld og bomuld her. Fordi at i babysilken, der skal man også lige holde øje med, at garnet, det ligesom ikke splitter lidt. Men så gengæld,
hvis man gør sig umage med det, så er det bare det blødeste bløde. Den er strikket op fra ned, og jeg har startet på en mindre pind for oven. Det kan også se, så bliver halsen lige lidt mere fast. Og så strikker man jo ellers bare dernedad, lukker af til ærmegab, slår lidt nyt op, og så strikker man krop så lidt af det. Og den er strikket rundt, og der er nul montering. Det eneste montering, der er, det er sådan et lille knaphulstranse her. Det er jo det. Den bliver simpelthen den bliver knappet i nakken her. Og så har den sådan et, hedder et keyhole, lukning på engelsk, nøglehulslukning, jeg ved ikke, hvad man kalder det, en knapslis, kalder jeg det. Og det er bagpå her. Jeg vil vise jer et par billeder her fra bogen af med den. Her der har vi den i silken. Og... Tak, Addy. Og du har jo fået din e-bog, ved jeg, og venter nu spændt på, at vi får afsendt, den fysiske trykte bog. Og her der er den så, den orange, og her der er den, den blå. Og jeg har jo strikket dem lidt i lidt forskellige størrelser også. Og bogen, den går fra størrelse 0 til 2 år. Og størrelserne, de hedder 0 til 3 måneder, 3 til 6 måneder, 6 til 9 måneder, 9 til 12 måneder, og 12 til 18 måneder og 18 til 24 måneder. Så det er simpelthen størrelserne. Og det her med at strikke sådan en vest her, da jeg strikkede den og da jeg designede den, der vil jeg sige, der havde jeg ingen idé om, hvor meget jeg kom til. For jeg har jo ikke haft nogen børn, før jeg har fået Leia. Hvor meget jeg rent faktisk kom til at sætte pris på det der med at have en vest. Fordi det der med, når de kommer i... Det er først nu, hun er begyndt på at bruge flyverdragt, men altså hun har bare haft termotøj på. Men når de lige skal ud, så det der med bare lige at have en vest på, sådan, så man er varm her på maven, det er jo helt fantastisk. Og helst ikke ud på armene og sådan noget, for så bliver det bare for varmt. Så hun har tit sådan en vest på her om dagen, og så når hun er ude og putte og sådan noget, så får hun en cardigan eller en trøje på. Men det her, både under termotøjet og under flyverdragten, der holder hun varmen. Rigtig, rigtig godt. Så veste, det er noget, vi er blevet rigtig glade for herhjemme. Jeg strikker også en del andre end her. Over på min blog, der har jeg skrevet et par ord om hver model, hvordan vi selv har brugt den herhjemme i forhold til Leia. Og Leia, hun er jo 14 måneder nu, så vi har prøvet det hele af på hende. Og sådan hen over år. Og i sommer, så har vi jo ikke brugt et eneste stykke strik. Det indrømmer jeg blankt. Men der er jo nogle sommer i Danmark, hvor man bruger lidt strik. Men ellers så forår, efterår, vinter. Der har man i hvert fald brug for meget til dem, synes jeg. Og de vokser jo hurtigt, men noget af det, de ikke vokser så hurtigt ud af, det er faktisk vestene. Og jeg vil også sige, at shortsene, som jeg viste i går, dem vokser de heller ikke så hurtigt ud af. Strømpebukserne, dem vokser de jo relativt hurtigt ud af. Men de er jo heldigvis strikket på en sådan måde, så hvis man gemmer noget af det garn, man har købt, så kan man lige, fordi de vokser jo mest i længden, så kan man lige klippe... ben af og sætte maskerne på igen og lige strikke et lille stykke mere og så sætte dem på igen. Det kan man super super let. Det er slet ikke særlig svært. Så det her, det var præsentationen af Noras fine vest. I morgen søndag, der skal jeg ud og undervise, og der skal jeg så også nå at få lavet en Facebook Live, der handler om den anden sidste model i bogen her. Carlas sommerdragt, den glæder jeg mig til. Det er jo en af vores helt klare favoritter herhjemme. Og bogen, den rummer som sagt 6 modeller. E-bogen, den koster 69 kroner, og den trykte bog, inklusiv e-bog, den koster 89 kroner. Og der er jo link lige herover. Og så er der en opskrift mere, I ikke har set. Den er stadigvæk tophemmelig. Men man kan se den over på hjemmesiden selvfølgelig, hvis man har lyst. Tusind tak, fordi I så med, og rigtig, rigtig god lørdag. Hvis I vil gøre mig en tjeneste, så giver I den her video her et like for at hjælpe mig med at bringe budskabet, reklamen for min nye bog jo. Og til jer, der har lyst, så må I rigtig meget gerne dele den også. Og jeg vil gerne svare, Birgitte. Hvis man deler den her video her, så hjælper man mig med at promovere min nye bog. Og det er jo mit levebrød, så det sætter jeg stor pris på, hvis I gør. Birgitte, hun spørger, hvad strikker man i, når det første barnebarn kommer i april? Alle børn i familien, jeg trykker lige her for at læse, er altid kommet om vinteren. Jeg vil sige, hvis hun kommer i april, han hun, så vil jeg strikke i for eksempel økologiske
sommeruld fra Camarose, der er sådan en blanding af uld og bomuld, fordi det bliver ikke for varmt. Og så vil jeg også sige, hold dig til veste og små huer, for jeg vil sige, til Leia, det første år, der sov hun faktisk på nær, da det blev sommer, men så var hun faktisk helt frem til, hvor det blev ret varmt, 19 grader, tror jeg. Der var faktisk altid lige en lille hue på, for hun havde lidt ondt i ørerne. Strik små sokker. Hvis du har den her, så har du opskrift på, Edel og Eriks sparkebukser. Og der kan man jo bare, de strikker for tåerne op, så man kan bare stoppe, når man synes, at strømpen er lang nok, så det er jo en strømpe. Og dragten, hvis det er en lille pige, så den der Carlas sommerdragt og shortsene selvfølgelig. Og jeg fik sagt sommeruld. Der er et garn mere, jeg vil anbefale. Organic Trio fra Hjertegarn, der er en blanding af silke og uld og bomuld. Det er ret godt. Og så, eller ikke ret godt, det er rigtig godt til baby. Og så er der Onion, de laver sådan nogle rigtig gode garn, og nu skal jeg lige, deres garn, de hedder altid noget, hvad jeg ikke kan huske, hvad de hedder, så jeg slår lige op her og kigger, for det har jeg nemlig været rigtig glad for i sommer her. Nummer 3, Organic Wool and Nettles, altså organisk økologisk uld og brændenælde fra Onion, den er faktisk rigtig god og rigtig slidstærk også, så dem anbefaler jeg. Sparkebukser er på listen, det kan du godt, Birgitte, det er simpelthen, dem bliver man rigtig glad for, og særligt når de er helt små, fordi strømper, dem sparker de bare af. Dem gider de slet ikke at have. Så jeg håber, det her det var svar på dit spørgsmål, og at andre også kunne have glæde af det, men det er de tre garner, jeg vil anbefale. Så Camarose, økologisk sommeruld, hjertegarn, den der hedder Organic Trio, og så nummer 3, Wool Nettles fra Onion. Så har jeg ikke sagt noget forkert. De tre garner, de er gode sådan forår, begyndelsen af sommeren, og så er de gode igen, når man når sådan slutningen af sommeren og efterår, og så hen over vinteren, men der har du noget at strikke noget nyt. Så der ved du, hvad du skal strikke i. Der har du jo børnebørn, der ved du, hvad det skal være. Ha' det rigtig godt, og rigtig god lørdag, og tak fordi I så med.